Mike, det virka seigt I dag. Vi sleit med å henge med I kampen her. Ja, det gjorde vi vel. De var bedre end os, og de spillede sig for let ud af vores pres, og ja, det var egentlig det, som var sådan mest frustrerende, synes jeg, at vi ikke rigtig, vi får aldrig egentlig rigtig fat I dem. Og vi har selvfølgelig nogle muligheder til chancer, men vi skaber heller ikke vildt store chancer I dag. Det gjorde vi ikke, ligesom vi for eksempel gjorde på bortebane. Skuffende selv. Gutta skuffa nå. Ja, vi er skuffet over vores egen præstation, det er. Hva var det som ikke fungerte I dag, ifølge? Dere hadde vel en god plan på forhånd. Hva var det som ikke fungerte? Mange små ting. Også det der med, ligesom at vi kommer bagud igen. Det er irriterende, synes jeg, sådan forholdsvis tidligt I kampen, at vi ligesom den der plan med, at vi nogle gange kan variere lidt mere. Prøv at se, om vi kan få lukket dem lidt frem. Det gik ligesom lidt I stykker, da de kommer foran. Men vi må bare sige, at Lazio de var bedre end os på de fleste parametre I dag.